Hej. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave sådan en flødebolle challenge med Jens. Og vi har 3 flødeboller. Og det gælder om, hvem der hurtigt spiser dem alle 3. Og man må ikke bruge hænderne. Så man skal bare smøre hovedet ned i, eller hvordan det er, man nu vil spise den. Eller når man skal tage de ekstra flødeboller, der står heroppe. Man skal jo spise 3 alt. Så skal man tage dem i munden, ligesom sådan, hvis der man gør sådan her. Så skal man tage dem i munden. Lidt ned, og så spise den. Ja, man skal lige kunne se dit hoved. Så er det godt. Okay, vi starter om 3, 2, 1. Oh my god. Den i munden, som om gang vil fløde. Nu har jeg brugt hænderne til det der. Oh my god. Jeg er bare ikke god til det her. Fuck it. Færdig med min anden. Du vil ikke engang nå det. Du skal lige kunne se det. Hold lige kameraet færdigt. Sådan. Jeg er færdig. Det er også. Hvad er det der? Okay, morgen. Det er min ekstra for at vinde. 3, 2. Det er så fucking klamt. Åh, det er klamt. Man får den der rigtig klamme. Jeg smider også mit hoved ned i flødebollen, hvis I kan se det. Derfor den Gør det igen over. Okay. Kan I se flødebollen? Skriv med dig, flødebolle. Der vand. Jeg skal nok have vasket hår. Okay. Tak fordi I gad så med. I må meget gerne like. I må gerne lige give mig 5 kroner for at støtte lavet videoen til flødebollerne. Nej. Hvis I vil, så må I gerne. I må gerne like, subscribe. Og... ja, vi ses. Nu kommer lige nogle sjove ting til, vi siger sådan noget slow motion og hurtigt og sådan noget. Nej, når Jens sætter med sovs. Tissemyre, hopper ned som en tyv. Gedeskæg med sovs, lort skæg og numsehår.